afslutning også, og så kommer den flat ned i det lange hjørne, og det var en variant, der passede bedre til FC København, for lige pludselig, så var han til at med at gøre derinde, David Jones, så endnu en debutantscoring og en stor krammer. Kan komme ind mod en med Kennedy Emil Petersen, kommer godt rundt her, lægger far til Kasper Kusk, der drejer den over i det lange hjørne. Ingen jubel fra Kusk, det sker ned foran de fans, der hånede ham, da spillerne kom på banen, OB's medrejsende fans. Med FCK-offensivspilleren, der er kommet ind her, og Kasper Kusk sender den ind forbi Jesper Rask. Kasper Kusk er også lige, Kadri. Kasper Kusk her skal han lave. Kampens tredje mål lægger den godt til rette til netop Kadri, men det bliver det kolde højre. Han får fyret af med Kusk igen, venstre benet. Og jeg tror simpelthen, den rammer Andreas Cornelius og ændrer retning. Kusk, som er lidt for længere om at få afsluttet. Tutu til gengæld med mulighed. Tutu træder for meget i den, vil have den lagt over til højrebenet, og så Kusk, og så vinder den i nettet 2-1 til FC København. De stod også nærmest i køl for at holde den der ind i nettet. Først Kusk, derefter Tutu, og igen Kusk, og så ligger den derinde i posen. 2-1. Og løsner derind foran Alexander Fischer. Præcis, leverance. Kusk, en god position for at komme på afstand. Ja. Sikkert mål! Man kan ikke sige meget mod den, det træffer han får på den. Det er rigtig, rigtig godt sparket. Uha, det korte hjørne der. Og så visler netmaskerne bag svenskeren. Igen godt lavet af Josef Tutu. Kusk, den bliver rettet af! Så er vi to dokke til målskytter. Og det er selvfølgelig meget, meget heldigt igen. Kusk med en af de her afrettede afslutninger. Dem havde han også mod Hobro. Og der kommer Kusk, den gamle over ved 2-0. Det er lige ved at blive et lille mareridt for gæsterne fra Aalborg. Santander. Det er godt spillet af Santander. Pavlović. Kasper Kusk ligger ind på midten. Han får den lige fødderne af. Pavlović, det er glimrende af Andrija Pavlović. Og vel nærmest Kasper Kusks første boldberøring. Og scoring til 4-0. Simpelthen følge med overhovedet i Nordsjælland, når de laver de her små, hurtige kombinationer, som de gør det her. Kusk, og er det flot mål. Det er så flot spillet igennem, og dermed er sagen afgjort. Jeg sagde det for lidt siden, Kasper ja. Kusk, ja, og ind i nogle gode minutter her, det underfejrer han så med den her score. Det er de altså også i den her periode. Det er flot. Først har man den her, Kusk. Får lige en aflevering, som også er til at arbejde med fra Pavlović. 4-0 FC København, og det er tæt på at være den rene afklapsning, den her. Ja, det er ikke heldigt det der, fordi det giver en fri løber. Den anden var det, var Julesgaard, som ikke rigtig kunne følge med, og så er det Kusk. Kusk med mulighed 2-0 til FC København. Flere Priskes spot om, at der kom flere chancer og også flere mål. Det går i opfyldelse her. Det er iskold udnyttet af Kasper Kusk. Igen med Tutu, som er et af omdrejningspunkter. Her kommer Kasper Kusk til. Flot træk her, og 1-0 på en kendskærning her. Så koldt blodet.
end Kasper Kuss, som selvfølgelig også har brug for det her. Det er et spiller, som man stadigvæk ikke er helt overbevist om, har klassen til at spille fast for FC København, men sikke et flot. Og Santander ved bagerste stolpe, glimrende hættet bagud. 1-0 til FC København, Kasper Kusk, og lille oprejsning for ham. Men en stor del af kreditten skal tilskrives Federico Santander. Og det gode indlæg i øvrigt, det smart hættet ned af den store mand her. Ja, du når lige at sige, han ser skarpere ud. Kusk. Bengtsson løftet ind. Kusk kommer til og stanger den ind. FCK sætter tænderne i skive, og 3-0, ikke overraskende ved Kusk, der altid har slutprodukt for sit vedkommende, når han spiller pokalkampe. Det her var mål nummer 22 i nu 17 kampe, han har en fod med i den her turnering. Ja, det er bare hans turnering. Ja, men det er også det er et klassemål.